Nu skal vi ud på eventyr, eventyr, eventyr. Og vi vil synge den lille vise, mens vi flyr. Åh, tænk hvad vi vinder på i dag, på i dag, på i dag. Om et par år så futter verdens første rumskib af. De kan tro, der bliver rift om billetterne, når der først kommer gang i raketterne. Det bliver dyrt, det er klart, 2,5 milliarder. Men i grunden er det billigt. Husk på, man kommer langt væk fra skattebilletterne, når man først kommer op i raketterne. Alle folk vil med op til Mars, væk fra H.C. Hansens fiskefars. Ud og finde en sundere arbejdsmark. Lad os fylde raketten som Noahs ark med dyr og med planter, med fisk og med fugl og svisker til jul. Og repræsentanter for alt, hvad der dur i Danmarks kultur. Fra det jensenske sølv til det bayerske øl og fra Bomholds latin. Ned til søjer, der vi indhakker sæde og skrive på toaletterne, mens vi fuser afsted i raketterne. Vi må også have et papir fra Trocadero Bar, for der må være noget fra husarerne og fra kadetterne, så de ikke bliver for døde i raketterne. Og når så til slut alt er klart, så er det med at få en flyvende start. Så skal der siges et par afskedsord, dem siger naturligvis Niels Bohr. Først så hiver han op i manchetterne, og så tænder han ild i raketterne. Med et mægtigt brag, der går nat til dag, ryger vi til værs med en fart, og så står alle stiverne ryger i korsetterne. Og det brune, det ryger af brunetterne. Det hele er helt i skoven, her er der ikke noget med tyngde loven. Man kan kravle som fluer på væggene. Man kan limfarve loftet med skæggene. Man hopper på tungen, så let som en fær, og hver gang det sker. Af proppen er sprungen, på en halvplads skum i det lufttomme rum, kan man hverken få indholdet ud, eller inden man er nødt til at rave det ud. Ud med en pind. Og de bøffer, der lå på asjetterne, svæver frit rundt omkring i raketterne. Det er ikke let, de må tages med net. Men det aller værste er dog alligevel, hvis de unge vil sværme om netterne, hvor de sværmer imellem lampetterne. Men de gør det med stort behag. Alting kan jo blive en vanesag. Pludselig kommer der fra Niels Bohr et telegram med disse ord. Jeg har lavet en fejl i budgetterne, den er rivende gal med raketterne. Jeg vil tro, der går cirka 1000 år, før I når op til Mars. I må regne med, at I kun kommer frem med skeletterne. Se et raslen, der bliver i raketterne. Vil de rasle med, så køb billet til den allerførste rumraket.